derfor kan du stadigvæk godt konvertere dit lån til en lavere obligationsrente. Er du med? Ja. Godt nok vildt med de græske obligationer. Hvem har fået dig til at være med i det her program? Det ved jo ingen noget. Undertegnet vil så gerne være så klog. Ej, så bliver jeg røget. I dagens program ser vi nærmere på skat, og hvor meget helt almindelige danskere ved om emnet. Hvorfor er der for eksempel ikke flere mennesker, der snyder i skat? De fleste mennesker vil holde op med at skyde hinanden, fordi de ved jo godt, de vil blive dømt. En anarkokapitalist hjælper Karen og Huxi med at skitsere et samfund, hvor ingen betaler skat. Og endelig undersøger vi, om der må findes en enkelt ting, der endnu ikke er beskattet. Karen, når vi snakker penge, så er vi også nødt til at snakke skat. Skal du kaste op igen nu? Jeg er ikke fordraget skat. Jeg er så galt over, de kalder sig skat. Så får man sådan en, hvor der står venlig hilsen skat. Det er latterligt. Betragtning af, at de plukker folk. Jeg kan da ikke lide, at nogen kalder mig skat, når de plukker mig. Jeg fik en sms, fordi jeg var gået ind på borgerservice, fordi jeg ville se, om jeg kunne finde ud af, om jeg er skyldig skat eller ej. Ja. Tog mig 5 timer om aftenen og kom ind på borgerservice og finde mig selv. Okay. Så stod der, vi har nu registreret dig og dit personnummer og dit telefonnummer, skat. Hilsen skat. Og der kunne jeg da godt have troet, at du var en mand, der var blevet forelsket i mig. Og jeg blev lige så glad. Skat. Jamen hold da, sådan tænker jeg ikke over det. Skulle hellere kalde det fjols. Vi taler meget om skat. Utrolig meget. Og sådan har det altid været. Også dengang Karen var ung. Selvom vi skal snakke om noget så alvorligt som skat, vil vi godt begynde i kønne omgivelser og med lidt munter kilderislen i baggrunden, for der er ikke mange andre muligheder for at lægge lidt poesi ind i aftenens emne, kildeskat. Her vil der blive talt om proportionalskat, progressiv skat, marginalskat, restskat, slutskat, overskydende skat, tvungen kildeskat og frivillig kildeskat. Vi stiller om til Kolding. Ah, jeg tror ikke helt, vi er klædt på til at stille om til Kolding endnu. Lad os i stedet for starte med noget, vi alle sammen kender. Selvangivelsen. Kan du finde ud af sådan en her? Selvangivelse? Nej. Det kan jeg overhovedet heller ikke. Nej, men du lader som om. Nej, det lader jeg sgu ikke som om. Altså her, jeg forstår intet af det. Intet. Der er jeg enig. Men hvad står der så? Jeg har aldrig læst den. Lønindkomst, den kan jeg forstå. Jeg bliver træt af bare allerede at kigge. Bare bidrag og præmie til arbejdsgiver, administreret kapitalpension og supplerende engangsydelse efter fradrag af arbejdsmarkedsbidrag medregnes i grundlaget for beregning af eventuel topskat. Jeg er træt i anden linje. Første linje er jeg træt. Og værdien af nogle personalegoder. Så skal man så gætte. Nå ja, det er det der, hvor man selv skal angive selv. Jeg har fået en flaske portvin af Poul Madsen fra Ekstrabladet til min fødselsdag. Der vil jeg godt sige, der har jeg aldrig opgivet noget som helst. Du får vel heller ikke noget. Det begrænser sig, hvad jeg får. De første skatter var en slags beskyttelsespenge. Konger opkrævede skat af handlende mod at garantere sikkerhed på markeder og i byer. Der var nok at være bange for dengang. En del af pengene gik altså til kongens soldater, militære anlæg og ja, til kongen selv. Senere blev skattesystemet videreudviklet af en række skatteministre fra forskellige regeringer. De har samlet ind til vores store fælleskasse ud fra princippet om, at de bredeste skuldre skal bære mest. I velfærdssamfundets tidsalder har vi besluttet at betale mange ting af fælleskassen, så den er blevet stor. Det betyder, at omfordelingen af rigdom også er blevet stor. Moderne skatter har nået et nyt udviklingstrin. Nu samler vores skatteminister ikke kun ind for pengenes skyld. Skatter bruges også til at regulere vores adfærd. Afgifter på energi kan få os til at spare på varmen. Hvis politikerne synes, vi ryger for meget, sætter de tobaksafgiften op. Og bliver vi for tykke, kan de finde på at indføre en afgift på fedt og sukker. Men der er endnu samfundsproblemer, som ingen tager sig af, og som godt kunne bruge lidt økonomtænkning. Vi har derfor bedt økonom Anna Holst give en lille lektion i adfærdsregulerende skat. Hvad gør vi? Hvis så nogen her. Dem der, dem kalder du for hundelorte. Ja, som økonomer, så kalder vi dem for negative eksternaliteter. Det betyder... Hvor er det vidunderligt? Allerede nu. Er det ikke et flot ord? Allerede nu er det meget bedre. Negative eksternaliteter. Ja, kært barn har mange navne. Ja, tak skæbne. Det betyder, at den sænker min velfærd, men det er ikke noget, jeg har... Det er ikke min egen skyld, det er nogle andre.
som sænker vores velfærd. Og hvis vi nu synes, at det er et problem med hundelorte, det synes vi. Så kan vi forbyde hunde. Ja. Så er der ingen lorte. Men hvis vi nu ikke har lyst til at forbyde folk at have hund, så kan vi bruge skatter og afgifter til at prøve at regulere mængden af hunde og mængden af lort. Hundepakken. En afgiftspakke, der skal ramme hunde og hundeejere. DR afskriver sig et hvert ansvar for de kommende minutters fjernsyn. Godt, men tilbage til emnet. Til eksternaliteten. Eksternalitet. Vi kan jo for eksempel indføre en registreringsafgift, sådan, så det bliver dyrere at anskaffe sådan en hund. Så tænker folk, så har jeg måske ikke så meget lyst til at have hund. Så det sænker, så at sige, incitamentet til at få sådan en hund. Ja. Men man kunne jo også, fordi vi ved jo, at nogle hunde, de besørger mere end andre, så man kunne jo overveje at lave en vægtafgift, så man gør det dyrere at have en større hund, fordi jo større hund, jo større negativ eksternalitet. Jo mere skal vi gå i en bue udenom den der, eller jo mere kommer skruesålen til at lugte. Men hvad kan man så mere, altså hvis vi skal skrue lidt mere på det? Hvad med sådan et sundhedstjek? En slags syn? Det er obligatorisk. Det er obligatorisk. Det handler bare om, at vi skal reducere antallet af det. Kom her ind med pinden. Hvis vi gerne vil have en effekt af den her hundepakke i dag, så kunne man jo overveje noget som en skrotpræmie. Så vi simpelthen får reduceret antallet med det samme. Vi afbryder dette indslag for at minde om, at der her ikke refereres til et vedtaget lovforslag, men til et eksempel på, hvordan økonomisk tænkning kan afhjælpe vigtige samfundsproblemer og regulere borgernes adfærd. Danmarks Radio kan godt lide hunde. Skal vi lade dem vælge selv? Men nok så væsentligt. Hvordan finder man den rigtige størrelse på en skat eller en afgift? Hvis vi sætter afgifterne for lavt, så har det ingen effekt. Så vil folk stadigvæk have det samme antal hunde. Og så er problemet jo det samme. Ja. Sætter vi afgifterne alt for højt, så eliminerer vi problemet fuldstændig, men så får vi heller ikke som stat nogen penge i kassen. Og dem, som rigtig, rigtig gerne vil have en hund, de har simpelthen ikke råd til det. Og så kan man sige, ja, problemet med eksternaliteterne er væk, men det er ikke løst optimalt, fordi vi dog stadigvæk gerne vil give plads til, at dem, der gerne vil have hund, de skal have lov til at have hund. Så det er en balance. Det optimale, og det må du indrømme, som det optimale for økonomer er vel også, at der kommer nogle penge i kassen. Det er sandt. Nogen vil sikkert sige, at det optimale er ikke flere hundlorte, så er jeg sådan set ligeglad med, om der kommer penge i kassen. Altså, vi kan jo godt lide, at vores skatter og afgifter er indrettet sådan, så vi både får reguleret den her adfærd, vi får skabt de incitamenter, som vi kalder det, og vi får nogle penge i kassen. Det kan vi jo også godt lide. Dem skal vi jo bruge til at finansiere samfundet. Okay, Anna, jeg tror, jeg har forstået det nu. Godt. Men betyder det så også, at kirkeskat er noget, man bruger for at få folk til at holde op med at gå i kirken? Det var et rigtig godt spørgsmål. Tak skal du have. Selv tak. Hvor kommer pengene fra? Hører du sikkert nogen spørge? Hvor skal pengene komme fra? Hører du sikkert nogen spørge, og lad os kort se på, hvor skatteindtægterne i Danmark kommer fra. Omkring en tredjedel af skattekronerne kommer fra afgifter og moms. Virksomhederne i Danmark betaler som bekendt også skat, men selskabsskatterne udgør en meget lille del af de samlede indtægter. Over halvdelen af skattekronerne kommer fra herre og fru Danmark i form af skat på løn og ejendom. Og nu tilbage til Karens residens, hvor det stadig handler om selvangivelsen. Godt, godt. Stipendier for SU. Ja, tilbage. Ældrecheck. Jamen, det ved jeg da godt. Jeg hører da ikke at grine af det. Det gør jeg heller ikke. Jeg mener ikke, at jeg får nogen. Det hvad er ældrecheck? Er det pensionen? Nej, det tror jeg ikke, fordi det er pension for ATP, og den står nedenunder. Ældrecheck, er det ligesom at få en børnecheck? Ja, det er det vel. Altså, det er mine forældre, der får den. Fordi de har en gammel barn. Det er borgmester Tister, der får den. Det er derfor, han har en flot blomsterarrangement på sin grav. Skatten er den sidst tjente krone. Skatten er den sidst tjente krone. Skatten på den sidst tjente krone. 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 Og vi skal helt af med den. Her i Danmark betaler vi en høj skat. Men vi gør det. Der er ikke noget med snyd her i Danmark. Ikke særlig meget i hvert fald. Der er selvfølgelig enkelte rådne kar og et par rådne æbler i kurven. Men dem er vi også gode til at få meldt til skat. Så alt i alt er Danmark et af de steder, hvor der bliver snydt mindst med skatten. Vi bør faktisk være stolte af os selv. Damon, kan du som økonom forklare mig, hvorfor vi danskere er så meget bedre end andre? For eksempel i forhold til at betale vores skat. Ja, det kan jeg godt forklare. Huxi, flytter du? Det hænder, at jeg flytter, men det er ved at være meget lang tid siden. Altså, jeg flytter nogle gange. Jeg hjælper nogle gange. Har du hjulpet en kammerat med at flytte? Ja, det har jeg meget. Har du nogensinde betalt dig fra at flytte? Altså, hyret flyttemand? Ja, lige præcis. Nej.
du er godt klar over, at muligheden eksisterer. Ja. Ja. Så hvis nu du var flyttemand. Ja. Flyttemand Olsen, måske. Ja. Ja. Du har din egen lille biks. Du flytter for folk. Det gør jeg. Jeg er både stærk og service-minded. Og min personlige hygiejne er helt i top. Du sidder i din lejlighed, når året er gået, og skal udfylde din selvangivelse. Du er selvstændig, så du skal selv rapportere, hvor meget du har tjent, og hvor meget du, finde ud af, hvor meget du skal betale i skat. Her sidder jeg jo og udfylder min skat. Og helt uventet banker skattefar på døren. Knok, knok, knok. Hvem er det? Skattefar. Jeg er lige midt i noget. Ja, det går ikke. Jeg skal have nogle penge. Åh, så kom ind. Nå, goddag, goddag. Skattefar. Hej. Hej, flyttemand Olsen. Hej. Hvordan står det til? Ja, det går meget godt. Gør det godt. Yeah. Har det været en god, et godt forretningsår? Må jeg lige udenfor... Er jeg en ærlig sjæl? Er jeg sådan lidt anløb? Ja, det ved jeg ikke, Huxi. Hvad har du lyst til at være? Hvad jeg har lyst til at være? Hvad har flyttemand Olsen? Der må jeg jo som flyttemand Olsen lige se mig selv i spejlet og tænke, er jeg et ærligt menneske? nej, skattefar, der må jeg sige, det har været lidt sløjt over, desværre. Nå. Så. Jamen, der har også været krise. Ja, det har der jo. Det mærker vi alle. Nå. Men lad mig lige kigge i skotøjsæsken, hvor jeg jo lægger min flyttepenge. Ja, det må være en meget stor skotøjsæske. Ja, det skulle man tro. Det har ikke været så godt et år. Nej. Så jeg har en lille æske her. Faktisk. Nå, det kan jeg da godt se. Den er godt nok lille. Ja. Men det må jeg jo så nøjes med. Ja, vi må alle nøjes, skattefar. Sådan er det. Nå, ved du hvad? Så vil jeg sige tak for besøget og... Det er skam mig, der takker. Det var godt. Det har været hyggeligt. Ja, det har det måske. Ja. Ved du hvad? Du må have det så godt. Du må have det halve. Er det ikke det, man siger ind hos skat? Nej, det... Hej. Hej. Og så går skattefaren ned ad trappen. Mm-hmm. Og møder opgangens vicevært. Han kunne hedde Meyer. Han er ansat af ejendommens ejer til at ligesom at holde styr på det hele. Hej Meyer. Hej, hvem er du? Fremmed mand i opgangen. Kender mig godt. Vi mødes hvert år. Jeg er skattefar. Okay, jeg er måske dårligt til ansigter. Ja. Hej skattefar. Jeg skulle lige høre, hvordan går det med skatten? Hvordan er Meyer i forhold til det her? Er han? Det ved jeg ikke. Det må du... Det... Nå, det er op til mig. Det er op til dig. Ja, det går meget godt. Altså, som mig, nu spørger jeg bare lige. Ja. Jeg vil jo gerne snyde, kan jeg mærke. Ja. Ja. Nu siger vi lige, skattefar lukker ørerne et øjeblik. Ja, jeg vil jo gerne snyde i skat. Jeg vil rigtig gerne snyde i skat. Men det må han jo så prøve at gøre. Er det et råd, du siger som økonom nu? Nej. Men det er, altså, hvis du som mig gerne vil snyde i skat, så må du jo prøve at begå fejl. Okay. Må jeg se dine papirer? Ja, jamen jeg har da tilfældigvis min lønseddel med. Nå, det er rigtigt. Du er lønmodtager. Ja, du er min lønmodtager. Det er rigtigt, ja. Så du skal det slår også mig pludselig. Du skal ikke selv rapportere din løn. Det sørger din arbejdsgiver for. Jamen, så har vi slet ikke noget at snakke om. Okay. Jamen, så... Det er dejligt. Og det er jo fordi... Må jeg lige få min lønseddel igen? Ja, selvfølgelig. Det er bare lige... Ja. Tak. Og det er jo faktisk fordi, at i 1970... Der bliver kildeskatten indført i Danmark. Ja. Det betyder, at det er din arbejdsgiver, der har pligt til at oplyse skat og beregne, hvor meget du skal betale, og sørge for, at det sker automatisk. På grund af kildeskatten, så har vi som almindelige lønmodtagere ikke mulighed for at begå fejl i selvangivelsen og komme til at betale for lidt i skat. Vi kan faktisk læne os tilbage i lænestolen, og så kører det hele automatisk. Og det er ikke nødvendigvis tilfælde for andre lande. Der er en stor dansk undersøgelse, der viser, at hvis vi havde muligheden for at begå fejl i selvangivelsen, så ville vi måske gøre det i større grad. Men på grund af kildeskatten, så har vi ikke muligheden for det. Så vi er bedre end andre mennesker, fordi vi ikke kan andet? Præcist. Vi har indrettet systemet, så vi bliver bedre end andre mennesker. Bureaukrati, når det er bedst. Det vil altså sige, hvis man vil snyde i skat, så skal man enten blive selvstændig, eller flytte til udlandet. Vi kender en god flyttemand, hvis det er. Det er flyttemand Olsen. Det kan vi sagtens klare. Skal du bruge kvittering? Må
og netop skatten her i landet er for stort. I forhold til skattetrykket. Skattetryk i Danmark. Det er jo løbet løbsk. Hvis børnehaverne fungerede, hvis hospitalsvæsenet fungerede, hvis skolevæsenet, hvis dem, der har det dårligt, fik det bedre. Men det er der ingen, der gør. Og vi har næsten et af verdens højeste skattetryk. Så spørger jeg bare det stopper, at nogen kan sætte forretninger i gang og virksomheder i gang. Men skal man så ikke hellere sige, men så må vi opretholde skattetrykket, og så skal vi se at få styr på de her ting? Skal vi ikke lade være at tale om det her? Jo, det kan lige godt. Før jeg ved mere om skat end dig. Jamen, det tror jeg, du gør, for jeg ved intet om skat. Og lige nu er det dit blinde, der slås. Ja, ja. Det kan gøre ondt at betale skat. Men på den anden side er det jo også meget rart at kunne tage på hospitalet, hvis man har ondt. Så det er lidt pest eller kolera. Eller er det? For hvad nu, hvis vi slet ikke betalte skat? Der findes mennesker her i landet, som mener, at vi slet ikke skal betale skat. Slet ikke. Slet ikke. Nå. Og sådan nogle mennesker hedder anarkokapitalister. Og jeg tror, Karen vil have godt af at møde sådan en. Hej Jonas. Hej så. Goddag, tak fordi du mødes med os. Vi møder Jonas i kælderen under Hvidovre Hospital. Jonas er anarkokapitalist. En sjælden overbevisning, der går ud på, at staten skal væk, og at vi ikke skal betale skat. Men altså slet ikke? Nej, så det er jo sådan set fordi, at vi ser skat som tyveri. Altså, det er moralsk forkert. Var det ikke det, Glistrup også sagde? Han sagde 0% i skat, ja. Ja, finder afgjort, at der er grund til at rose de mennesker, der betaler mindst i skat, og fordømme de mennesker, der betaler mest i skat. Mogens Glistrup er nok den mest kendte skattenægter i moderne tid. Han var en skatteadvokat, der blev kendt, da han i et tv-program viste sin egen selvangivelse frem, hvorpå der stod, at han ikke betalte skat. I gamle dage måtte skattenægtere betale med livet. Glistrup måtte betale med sin frihed. Det er ved at skattesnyde, det er en farlig ting. Efter Glistrup har det været småt med skattenægtere. Skatteborgerforeningen, der kæmper for lavere skatter, oplyser, at de har nedlagt sig selv. Deres synspunkter bliver varetaget af den liberale tænketank CEPOS, siger de. Ingen skat, det er for en forbrydelse, så skal samfundet alligevel køre videre. Det må du have en idé om, hvordan det kan. Nå, men prøv, og det, derfor, det er derfor, det, vi er vi, derfor er vi der, hvor vi er i dag, Hvidovre Hospital. Cirka en fjerdedel af skatteindtægterne går til hospitaler, læger og alt det, der skal holde os sunde og rask. I 2010 kostede sundhedsvæsenet således 146 milliarder kroner. Jonas, det synes du jo ikke, vi skal betale til. I hvert fald ikke over skatten. Altså, jeg går ind for, at der skal være hospitaler, og det tror jeg sådan set også, der vil være. Okay, men dem skal vi så selv betale, ikke? Ja, jo. Og det kunne så fungere på mange forskellige måder. Det kunne være højst sandsynligt, at der var mange, der bare ville købe en forsikring. Lad os sige, at man er handicappet og har brug for mere end almindelig hjælp. Det er ærgerligt på den måde, det selvfølgelig har omkostninger. Det har det selvfølgelig også i dag, og det er jo sikkert sjovere at kunne gå på sine to ben, end at være handicappet. Men ligesom I ser i dag, der er rigtig mange, der sender penge til Afrika osv., så tror jeg, der er rigtig mange, der gerne vil støtte den slags ting også. Vi går videre til Station City i København, hvor politiets vogne står klar til udryk. I Danmark har politiet 14.000 ansatte. Politi og anklagemyndighed koster også skatteborgere 7,5 milliarder kroner om året. Politiet? Ja. Dem vil du heller ikke betale til? Nej. Det er nok det mest uforståelige for mig. Det er du simpelthen nødt til at forklare. Hvad skal vi så gøre? Der er forsikringsselskaber, så når man forsikrer sig, så vil de jo også have nogen ansat til simpelthen at sørge for. Det er jo private vagtværn. Hvad så med dem, der ikke har? Dem gider de da ikke beskytte. Jeg er ved at blive myrdet. Nej, det kunne det ikke. Jo, det går ikke. Vi skal lige se, om du har en forsikring. Så når man tænker på, hvor lang tid biografiet går, siger det, du har jo ingen forsikring. Du må klare dig selv og din morter. Altså, jeg tror ikke, det er et stort problem, nej, men nu skal man... Hvorfor ikke? Det er jo også en liberal forhold til netop våbenlovgivning. Som nogle gange synes, det lyder skræmmende, men det synes jeg overhovedet ikke, det er. Det tror jeg fandme heller ikke er en god idé. Undskyld kraftudtrykket. Men så skal vi bare alle sammen have våben? Nej, kun dem, der vil have våben, men ja, jeg vil da klare opfordre folk til at gøre det. Skal vi så bare skyde dem? Hvor går grænsen for, hvornår vi må skyde dem? Jamen, det er vel det, du siger, når nogen prøver at bryde ind. Så er løsningen, at Karen har en pistol i sin hånd, som hun så fremdrager. Hvornår skal hun skyde? De fleste mennesker vil holde op med at skyde hinanden, fordi de ved jo godt, at de vil blive dømt, hvis de gør det. Ligesom vi ikke skyder hinanden dag. Ja, hvis man i en brandert skyder en eller anden, fordi man er skidefuld, fordi man har et våben. Det vil du højst sandsynligt blive dømt for. Men hvem skal drive domstolene? Det vil være private domstole. Det er et kæmpe apparatur at drive et retfærdigt domsvirksomhed. Folkeskolen. Der vil ikke være nogen folkeskolen, nej. Overhovedet ikke, selvfølgelig ikke. Jeg håber aldrig, jeg kommer til at opleve dit samfund. Her vil vi spare jer for en noget længere diskussion. Men jeg tror, Karen er blevet lidt gladere for at betale sin skat.
På den her adresse, der kan du se, hvor meget af din årsløn, der går til folkeskolen, kongehuset osv. Men du kan ikke se, hvilken folkeskole eller hvilken af kronprinsens sportsvogne dine penge går til. Det må du selv gætte. Skattetrykket. Mellemskat. Topskatten. Og multimedieskatten. Usunde ting. Er for stort. I forhold til... Det er jo løbet løbsk. I dette eksperiment tester vi almindelige danskers viden om skat. Nærmere bestemt begrebet skattetryk. Sid ned. En efter en bliver de kaldt ind i forsøgslokalet. Vi læser tre svarmuligheder op for dem. Kun et svar er korrekt. Spørgsmålet lyder... Er skattetrykket A. et gennemsnit af danskernes trækprocent? B. de samlede skatter og afgifter divideret med bruttonationalproduktet? Eller C. er skattetrykket lig med topskatten plus moms? Og lad os nu se, hvad forsøgsdeltagerne svarer. Så dit svar er altså C. Okay. C. Ja. Ja, Huxi. Jamen, jeg kunne godt tænke mig det rigtige svar. Det kan du tro. Skattetrykket er samlede skatter og afgifter divideret med BNP. Yes. Lige mit bud. Og det er i øvrigt cirka 47%. Og de 47% ja. Er jo en rungende flot førsteplads. Ja, det er der af. Men det er ikke så godt at være på førstepladsen ud i skattetryk. Så kan vi få det ned og gerne lidt tjept? Jamen altså, Huxi, jeg vil faktisk passe lidt på med at sammenligne skattetryk fra land til land. Det er ikke nødvendigvis en særlig sammenlignelig størrelse. Hvis du virkelig vil have det her skattetryk ned, jamen så skulle du vælge mig til politiker, og så kunne jeg i en hulens fart få det her ned. Altså jeg vil i princippet gerne vælge dig som politiker, men jeg kunne godt tænke mig, at du lige førte lidt kampagne først. Hvad vil du gøre? Okay. Punkt 1. Jeg tager og begynder at udbetale offentlige lønninger og overførselsindkomster efter skat. Som det er lige nu, så udbetaler vi dem før skat, og derefter indkræver skat. Så hvis jeg bare stoppede med det, så vil folk få lige så meget løn, men skattetrykket vil falde. Faktisk under bruttoficeringen i 1994, så havde vi, at i det man begyndte at udbetale kontanthjælp før skat, så hævede man bare satsen, sådan så at kontanthjælpsmodtageren fik det samme, men skattetrykket det steg. Jeg tror, vi er mange, der har varme minder fra bruttoficeringen i 94. Det har du jo ikke, hvis du gerne vil have, at skattetrykket skal falde. Og det steg faktisk med 2-3% i 94. Så hvis vi bare hiver den reform tilbage, så er skattetrykket allerede nu faldet ned til 44%. Glimrende. Og jeg mente jo dårlige minder. Ja, dårlige minder. Det har du ret i. Punkt nummer 2. Alle tilskud, som jeg kan komme i nærheden af, dem omlægger jeg så vidt muligt til fradrag. Så hvis vi for eksempel tager børnetilskud, så bliver det nu i stedet for et børnefradrag. Selvfølgelig sådan så, at børnefamilierne får præcis så mange penge i hænderne. Men skattetrykket falder med 1%. Bravo. Vi er nede på 43%. Jamen, det går strygende. Det går strygende. Jamen, så lad os bare... vi skal længere ned. Jamen, så tager vi punkt nummer 3. Som det er lige nu, så betaler en masse danskere indkomstskat. Det omlægger vi til indirekte skatter. Det vil sige for eksempel moms og punktafgifter osv. Sådan så, at du kan sige, jamen, du vil få hele din løn udbetalt. Og derefter, når du så prøver at bruge den, jamen, så kommer skatten. Så i stedet for 25% moms på dit æble, siger vi nu bare 60%. Okay, det vil sige et vanvittigt dyrt æble. Men et æble, som jeg har råd til at købe alligevel, fordi jeg har fået flere penge mellem hænderne. Lige præcis. Og nu er BNP sådan indrettet, så når æblerne bliver vanvittigt dyre, jamen så stiger forbruget i kroner og øre, og det får BNP til at stige. Og når BNP stiger, jamen så falder skattetrykket. Der er ikke noget, der har ændret sig for dig. Du kommer til at have lige så meget reelt købekraft, men skattetrykket, lad os sige, det falder med 10%. Jeg synes, det ligner noget nu. De første tre punkter her, de vil ikke rigtig betyde nogen reelle ændringer i samfundet. Men for virkelig at få bugt med det her skattetryk, så vil jeg faktisk gerne tage punkt 4, som er, at vi starter en kæmpe lavkonjunktur. Ja? Men så er du nødt til lige at forklare, hvordan vi starter en lavkonjunktur. Det kunne vi for eksempel gøre ved at fyre en masse offentlige ansatte, lukke nogle hospitaler og... Ja, nu når vi er her, kunne vi jo lukke DR. Ja. Det er selvfølgelig vanvittigt snak, især det sidste, men lad os da bare få en dejlig lavkonjunktur. Der er en masse, der ryger ned under topskattegrænsen, og der er nogen, der helt stopper med at tjene penge. Det får skatterne til at falde, og skattetrykket til at falde. Jeg har ikke regnet på det, men lad os sige, at vi får skattetrykket nu til at falde til 23%. Man ser faktisk altid, at skattetrykket det falder i lavkonjunkturperioder. Så hurra for lavkonjunktur? Nej. Det er jo ikke særlig rart at være i en lavkonjunktur, og derfor så skal man ikke bare blindt ønske sig, at skattetrykket det falder. Og det vi så også ser nu, det er, at du
ganske som rigtige politikere, begynder at løbe for dine egne valgløfter. Jeg kan godt se, at du har helt ret. Jeg synes faktisk, alt det, vi har gennemgået her, er helt åndssvagt. Det er jo bare et fiktivt mål, skattetrykket. Det er spændende at kigge på, om den danske befolkning skal beskattes mindre. Men at prøve at indgå i en konkurrence mellem skattetryk, det gælder Mathias. Vi kan jo ikke sammenligne. Hvis vi sammenligner os med Sverige for eksempel, hvor de udbetaler SU efter skat, jamen så vil det alt andet lige bringe et lavere skattetryk. Men det betyder jo ikke, at den svenske befolkning er beskattet mindre. Selvfølgelig er Danmark et hårdt beskattet land, og det kan man argumentere for ved at kigge på, hvordan befolkningen har det. Men pas nu på med at kigge for meget på det her skattetryk. Nu vil du blive aldrig politiker. Nej. Et mere sammenligneligt tal lande imellem er marginalskatten, måske bedre kendt som skat af den sidst tjente krone. Alle danskere betaler marginalskat, men størrelsen er forskellig fra person til person. De lavest lønnede betaler, når vi ser bort fra kedelige ting som fradrag, en lavere procent af deres indkomst end de højst lønnede, og dermed også en lavere procent af sidst tjente krone. Marginalskatten, bedre kendt som skatten af den sidst tjente krone, var på sit højeste under Poul Schlüters regering i 1986, hvor den for topskatteydere nåede op på 73% af den sidst tjente krone. Lige siden har skiftende regeringer arbejdet på at få topskatten ned, så højeste marginalskat i dag er ca. 56%. Skatteborgere i arbejde betaler imidlertid en endnu større del af deres indkomst i skat. De økonomiske vismænd har udregnet den effektive marginalskat for topskatteyderen. Efter topskatteyderen har betalt indkomstskat og arbejdsmarkedsbidrag, betaler hun og alle andre nemlig moms af sit forbrug og endnu højere afgifter, hvis hun for eksempel køber en bil, hælder benzin på den eller ryger cigaretter. Og så bliver topskatteyderens effektive marginalskat pludselig 66,2%. Eller 80%, som den var for hendes slags på Schlüters tid. Og det er et interessant tal at sammenligne med andre lande. Nå ja, og her er Danmark også flot med i toppen. Dog bør det nævnes, Huxi, her skal du også lige, at Danmark ikke er helt suverænt i top med hensyn til skatten på den sidst tjente krone for herre og fru Danmark med lave eller mellemindkomster. Det skyldes, at vi i Danmark omfordeler mere via skatten mellem rig og fattig end mange andre lande. Engagement og offervilje er der så sandelig brug for. Og hvad har vi så lært i dag? Jo, vi har lært, at vi snyder, hvis vi kan. Det kan vi så bare ikke på grund af kildeskatten. Men vi kan til gengæld godt blive snydt af skattetrykket. Og så har jeg lært, at folk, som virkelig brokker sig over at betale skat, som for eksempel Karen, alligevel bliver en lille smule forskrækket ved tanken om en verden helt uden skatter. Så alt i alt er skat faktisk meget enkelt. Enten skal din far være selvstændig, fordi så kan han fifle med, hvad han opgiver til skat. Eller også, så skal I flytte til udlandet, fordi der kan man nemmere snyde skat. Min far er buschauffør. Så kan I fuldstændig glemme det, fordi så er han fanget af kildeskatten. Ejo, bejo. Men min mor siger, at han allerede snyder med børnebidrag.